Pigefolkens. Ja, hvad så der? Det er rotten. Okay, lige i gang. Det er rotten. Det går her. Så skovlistar. Og det er helt normalt uden jump. Det bliver for mig. Det er så rigtig uheldigt. Så hvis folk der ikke kan finde ud af at lave hole in one, de er bare idioter. Så er den her bane. Holen. Nej. Skulle jo åbenbart ikke. Var der en, der fik hole in? Der var en, der fik hole in. Nej, hvad? Oh my god. Jeg kan godt lide, at de kunne sætte hop på. All in one. Så vi skulle bare... Altså, det var lidt mærkeligt at hoppe på. No way. I recall thing to my Jeg siger bare, I godt være jump på. Jeg ved ikke engang, om I vil, men... Det håber jeg, fordi... Det er så kun idioter, der ikke ved det på. Synes jeg. Perfect! Thank you.
Oh my god. Stop the bullshit. Hvor mange kunne rent faktisk finde ud at lave? Hold on. Jeg er ikke vant til hundhop, så de hop det er meget sjovere. Er det ikke gået op for, at jeg var nemt der at lave Hole in John? Venner der online på Steam. Ja. Yeah.
idiot. Forklar han. Han er da komplet idiot. Ja, nu gider han sgu ikke mere. Men det er for out strokes. Nej! What? Han kunne være så tæt på. Vi slutter af på en tredje plads. Det her, det var så ikke lige helt den ting. Ja. Polen. Går godt med de der hole-ins. Hole-in? Hvad så? Du kunne også bare slå det der lort-jump til. Må være et halvt minut. Hacker? Hvorfor er det, han gør endnu? Nu går det helt lige pludselig op for mig. Han er en af de der hacker, det var derfor, vi kunne komme i gang. Jeg ikke kunne komme i gang. Hvordan er en hacker, sådan som vi skal se, hvor vi ikke er timer, når det er det er der nogen, der synes. Og det har de sgu også lov til, men de skal bare ikke begynde at hacke.
For det der, det er pisse irriterende. At han lige pludselig lavede om på min tid. Prøv at tænke sig, at han også lavede om på banen. Ej, pure. Åh, haber. Så er det godt, vi optog det. Sikker vi på det her. Ja, hvis det er haber, så kan vi reporte det her. Hvad? Oh my god. Den her har jeg aldrig ikke lavet hole in one på. Heller ikke den her, tror jeg. Ja! Jeg synes, at tagge mit spil. Hvordan har jeg da det bare vigtigt, at det kommer afsted? Sådan lige igennem. Oh my god! Fed. Nej, nej! Nå, jeg vil sige tak, fordi I har set med på den her video. Og hej! Meningen var, at der skulle have været en CS-video, jeg optog i, men filmen findes åbenbart ikke.